så sød. Og du er så smuk. Ja, hvad er det? Du er så. Hvem er du? Se din lille unge. Så kigger Hej, mamma. og se det. Hej, så mamma. Og så kigger hun Ja, lidt. det gør hun. Se, så kan hun det. Men Gør hun det gør hun virkelig. Hun er rigtig sød. De er så søde. Du er så dejlig. Ja, du er så sød. Prøv at se, de to lille der lige så lidt. Ej, hvor er de søde. Hold op, hvor er de søde. Så, nu bliver hun legebarn, fordi den der snor faldt ned. De ligger og spiser hos hende. Ja, Hun hænger tilbage til snoren, så kan hun sådan lege med den. der er hun legebarn stadigvæk. Ja, det er hun. Der. Så. Lad os se her. Nu er nej, hun er sød. Ja, det er dine smukke børn. Ja, det er det. Det er dine smukke børn. De er så smukke, de små. Den ene skulle være en lille smule mørkere end den anden, det er den. Det var fint, så kan vi... Var der også noget med, at den ene var lidt større end den anden? Nej, de var nøjagtigt. Med 1 grams forskel, Nå. så var de nøjagtigt Nej, det hvor samme. er den sød hunden derovre. Den lille, den er da super bedårende, mand. Ja, den er godt nok super nuttet, mand. Nej, hvor er den sød. Den er altså også virkelig sød. Så nu bider hun ikke. Nej, bider hun ikke, ja. Så nu bliver hun fra, så er det godt. Ja, det er kæmper. Ja, det er kæmper. Det er det. Prøv at se. Ja. Jeg optager. Kunne se et video, hvor hun stukker hovedet helt ind i den. Ja. Det er altså ret skægt ud, det der klip, tror jeg. Ja. Jeg kunne ikke rigtig få den til at tage. Nu kan jeg ikke få den til at tage billeder, de bliver ligesom uskarpe, ligesom den sad på en fast indstilling. Ja, okay. Ej, det er fast Det er indstilling. lige der fået den til at lege med den. Ja. Ja. Men du er så sød. Ja. Ej, hvor er du en dejlig kat, hva'? Ja. Du er en lille fin kat. Du er ikke så stor. Ja. Nej, du er sådan lidt spinkel. Men du har brugt al din energi på dine børn, ikke også? Men det har du. Det er